dag, der skal vi lave revsben, aka spare ribs, aka pisselækkert, aka noget med noget appelsin, rosmarin glaze. I hvert fald, så skal vi åbne grillsæsonen op, og det gør vi med de her dejlige fede ben med masser af smag. Og det er jo spare ribs, eller revsben, alt afhængig af hvor man lige er og hvad man vil. Og det er nogen, jeg har snydt lidt med. Det er jo et tv-køkken. Men jeg har valgt at sprænge dem, så de har ligget lige lidt over et døgn i lidt over et døgn i sådan en saltlage her. Og det er simpelthen bare roden til alt godt. Og lige ved første øjekast, så ser det faktisk temmelig kedeligt ud, det her. Men det er det faktisk ikke. Eller det ved jeg ikke, det finder vi ud af. Det er ikke helt så kedeligt, som det ser ud, fordi da jeg lavede den her saltlage, så vælger man egentlig at lave en lage, hvor der altså per liter er der ca. 80 gram salt og 40 gram sukker, eller brun farin, det har jeg brugt her. Og det lægger du så kødet ned i, og så kan du smagsætte det, som du vil. Og det gør faktisk, at når du sprænger det her kød, så får du en meget, sådan meget mere saftigt slutprodukt, og det er faktisk meget nemmere at grille. Det, der helt teknisk sker, det er, at det her saltvand går faktisk ind og erstatter noget af det vand, som på en eller anden måde er i cellerne, og det bliver derinde i forhold til, når det bliver stegt. Og nu skal det her på grillen. Så skal det grille i... det skal have noget farve. Men ikke ved for høj varme, så jeg regner med, at det skal have måske sådan en kvarter, 20 minutters penge på hver side. Nu ser vi, hvor lang tid der går, så tager jeg tid på det, så finder vi ud af det bagefter. Og når det er lækkert, sprødt og har fået noget farve, så har jeg tænkt mig at lave en lille sådan en glaze. Men basen er den her ret geniale appelsinmarmelade. Du kan selvfølgelig bruge alle de appelsinmarmelader, du har, men den her, den smager bare ekstra godt. Og det er min veninde Helena, der har lavet den. Hun har det, der hedder syltedronningen. Og det er ikke så meget product placement, som det er på grund af smagen. Og det, der er specielt ved den her, det er, at der også er en lille smule rosmarin i. Så du har det her sådan lidt savory touch af det. Det er ikke sådan en... det bliver aldrig børnenes favorit, men den smager til gengæld godt. Og i den skal vi også have lidt sennep. Vi skal have lidt æbleeddike. Lige en lille smule ekstra sukker, for der er ikke så meget sukker i den her. Så den får lige et ekstra pift. En gang tabasco og lidt olie. Og røget paprika. Så rører jeg det sammen til en glaze, og så når de er ved at være der, så får det lov til at blive glaseret op i det, eller hvad skal man sige, sådan en marinade. Det svarer faktisk til, at vi kommer hele barbecue-marinaden på til allersidst. Og det bliver nemlig sådan lidt noget sticky værk, og det er det, der bare, når man skal bide i det, så har du bare det der sådan karamelliserede, crispy, appelsin, rosmarin ting udenpå til sidst. Det fede er, når du har lavet den her lage, smider det i, så tager det jo ikke mange minutter faktisk at lave det her. Så jeg synes også, det er et godt alternativ til de der spare ribs, som man køber. Jamen, skal vi ikke bare springe på? Jeg har selvfølgelig varmet grillen op til høj varme. Lige når vi starter, så skruer jeg så ned, når det kommer på. Og der er faktisk ikke så meget ved det. Det er egentlig bare at lægge dem på her. Godt høre. Der er godt gang i den allerede. Sådan der. Og så kigger vi til dem lidt senere, når de først er brunet godt af. Og jeg tror, der er gået en 25, måske 30 minutter. Tiden går nogle gange rigtig stærkt for mig. Men hvis vi skal lave den her, starter med en lille smule olie. Her er to spiseskefulde. Samme del eddike. Det er fordi, det er sådan noget økologisk kiwi-eddike, det her, at det er sådan lidt grumse. En lille smule tabasco, lige til at give det lidt pav. Og ja, undskyld, det er ikke den klassiske, men den smager næsten lige sådan. Family Reserve, den her tabasco, den har jeg faktisk købt i USA. Lige en lille smule sennep. Ah, lidt mere. En lille smule sød røget paprika. Sådan, der er en god teskefuld her. Det ser garanteret ud af mere. Men det blæser også lidt, så vinden tager også sin del. Så de her to, jeg havde gemt, fordi jeg ville prøve at lave rigtig tv-køkken. Her er muscovado-sukker. Det er ikke brun farin, men det er sådan noget lidt mørkere rørsukker. Det er mit bedste bud i hvert fald. Og den skal lige, det har stået lidt tid, så det skal lige ned og hygge sig lidt her. Cirka en spiseskefuld. Så kronen på værket. Den her appelsinmarmelade. Der skal cirka to gode spiseskefulde i. Og der er måske nærmere tre her. Jeg ved ikke, hvor store spiseskeer du har. Men her har vi vores glaze til vores... skidt med et.
salt og peber. Her har vi vores glasering til vores spare ribs. Og de behøves faktisk ikke så meget salt, fordi der er en del salt i forvejen. Se, nu er den klar. Men inden da, så har jeg lige en ting, vi også lige skal have klaret. Nå, så er vi klar til det. Jeg har simpelthen så meget rosmarin. Halvdelen er det lidt dødt, og det startede med en lille plante, jeg tog med, da vi flyttede fra Ørestad herud. Og nu er det bare blevet en kæmpe plante, jeg skal lige holde lidt styr på den. Og derfor så bruger jeg altid lige sådan et trick med at lige at smide noget derpå. Jeg skulle egentlig have gjort det før. Men så planen er, at så går der helt i skidtet, og så kommer der røg. Og det er sådan en dejlig rosmarinrøg. På med det, så kommer der noget røg lige om lidt. Og husk, hvis der ikke vil komme røg, så må du vise dem, hvem det er, der bestemmer. Så kom der røg. Nu er det tid til at glasere dem op. Og i stedet for bare at bruge sådan en klassisk silikonepensel, eller hvad man nu har, så har jeg jo noget af min dejlige rosmarin. Og så skal den jo bare have, så du får sådan en lille stik i lag. Og det fede er, at man kan allerede nu mærke, hvordan den der eddike og sådan noget, det begynder at hive lidt i næsen. Og når du så har glaseret dem op, så skal der bare op på fuld bagen, fordi nu skal det rigtig brænde det her. Værsgo. Værøps. De skal helst lige stå og trække lige et par minutter, inden du kaster dig over dem. Og jeg synes, hvis du er lidt god ved dig selv, så skal du også lige have en god pølse til sidst. Men det her, det kan de fleste jo leve med. Godt være, det virker lidt avanceret det her, men det er, når I lige har prøvet det engang, så er det faktisk nemmere, end du lige regner med. Og når alt kommer til alt, altså, så har jeg ikke brugt mere tid, end det tog at lave. Altså at røre noget salt, noget sukker og lidt krydderier sammen i noget vand. Lægge noget kød derned, tage det op, grille det. Og så er det ikke selve grilletiden. Der har du snilt kun over at lave den marinade her, eller glaze, og det tog jo hvad, 2 minutter at røre sammen. Og gris kan virkelig godt lide appelsin, men hvis du har noget, sådan noget æblemarmelade eller noget på den måde, altså, eller bruge noget æblesejder, eddikær, noget æblemost, god æblemost og sådan de andre ting her, så vil du også få et glimrende resultat af det. Jeg synes jo, det giver rigtig god mening at prøve at spise noget andet på grisen, end bare mørbrad eller de der koteletter. Det her, det er jo altid bare en ribbensteg, der er skåret op, og så uden svær. Men jeg synes, det er mega lækkert en gang imellem at prøve noget nyt. Og du vinder så ufattelig mange ting på lige at lave den her, hvad hedder det, lage, som den springes i. Det tager ikke så lang tid, og så får du bare et klasse resultat. Spis det sammen med en god kartoffelsalat, salat med kartofler, slash alt muligt andet. Det bliver en god sommer. Lige husk en pølse til at slutte på. Men ellers, så er der ikke meget mere her. Jeg glæder mig i hvert fald til at sætte tænder i dem her. Åh, det smager allerede godt. Gå til den. Velbekomme.